Beste. Der Jahrespanzer von Rangschild 10. Velkommen til det store afslutningsshow på fod. 2000 og 5000. Det er således, at vores show er delt op i to dele. Der vil være 8 gruppespil, hvor deltagerne, som har arbejdet i 3 dage i deres grupper, vil vise, hvad de især har fundet på. Derefter vil der være en kort pause, og cirka et kvarter, hvor man kan fornøje sig i baren, se at få lagt en priser. Det er altid noget. Man kan snakke og hygge. Og vi vil møde om til storspil og stordans, hvor alle stillernes deltagere vil underholde på samme tid med de numre, de arbejder med vores 3 fantastiske instruktører. Men før vi går i gang, så vil jeg gerne bede vores allesammens kære Sofie forklare lidt om, hvad fod egentlig er for størrelse, for dem er der ikke lige at høre om det før. Sofie, du
den næste gruppe, de vil simpelthen gerne lov til at præsentere sig selv. Så sidder og snurrer med dig, som det er, så det skal jeg lov til.